Yes, i dag vil jeg så tale om Tommy G og ja, hans ting. Så ja, den her case den handler om Tommy G, der er med til OL i skiskydning. Og så op til OL har han trænet en masse, og hans mål er så at levere hans bedste præstation i hans karriere. Så i casen indgår de her fysiologiske aspekter, ligesom VO2 max, aerob træning og eksplosivt arbejde. Og så bliver OL også vist som et kulturelt og samfundsmæssig begivenhed, hvor der indgår de her olympiske værdier, ligesom sportsånd. Så vi analyserer så de fysiologiske samt de samfundsmæssige aspekter i denne case. Yes. Først og fremmest nævnes VO2 max. Og VO2 max betyder jo den maksimale iltoptagelse, kroppen kan optage, øh, transportere og så også udnytte per minut under hårdt arbejde. Ja, det er et rigtig vigtigt mål i forhold til udenholdshedsatlet i aerob kapacitet. Ja, hvis man vil træne sin VO2 max, så skal man arbejde højintenst i kortere tid, i stedet for de her lavintenst i længere tid. Så hvis man vil øge sit VO2 max, så kunne man for eksempel træne intervaltræning, eller den her kendte Norwegian 4x4, ja, hvor man arbejder hårdt i 4 minutter, og så langsommere de næste 4 minutter. Ja. Men ja, Tommy han fik så målt hans VO2 max hos Team Danmark, som som vi godt vil hjælpe ham, og godt vil prøve at få de bedste atleter ud af Danmark, så de kan vise deres bløde magt. Men ja, han fik hans VO2 max mål til 6.100 milliliter oxygen per minut. Det er meget højt, men for at sætte det lidt bedre i perspektiv, så kan vi faktisk måle hans kondital, hvor vi også inddrager hans kropsvægt. Det gør vi bare ved at sige milliliter oxygen divideret med kilo, divideret med antal minutter. Ja, og den kommer så til 84,7, hvilket er rigtig højt. Og ja, det er jo også fordi, at i langrend, så bruger man de her store muskler, ligesom de her arme, triceps, også lårene. Ja, og de har brug for rigtig meget ilt jo. Så han træner jo automatisk allerede det her VO2 max. Ja, så hans høje VO2 max viser, at hans kredsløb og muskler er rigtig god til at optage og bruge ilt. Ja, nu kan vi, Tommy G har jo sikkert lavet sådan en her test over hos Team Danmark, hvor den blå, det viser optagelse af oxygen, og den røde, den viser optagelse af, af CO2. Og ja, her er der basic tale om, her så går den flat, det betyder, han har nået hans maksimale iltoptagelse, og han ikke kan udånde mere ilt, fordi der simpelthen er så meget syre. Når den her linje krydser, når den røde graf krydser den blå graf, betyder det, at der er kommet alt for meget laktat, og ja, og det er rigtig hårdt, og ja, så kan vi flytte til den aerobe proces. Her, den aerobe proces, det er jo brug for, det betyder med ilt, og
ja, det betyder, hvordan vores muskler har brug for ilt og en energiform for at kunne producere det her ATP i vores mitokondrier. Og ja, når man træner aerob i længere tid, sker der så de her flere fysiologiske tilpasninger i kroppen. Hjertet bliver blandt andet stærkere og kan pumpere mere blod per slag. Der dannes flere af de her kapillærer omkring musklerne. Muskler får også flere mitokondrier, som er godt for at producere energi. Og udholdenhed produceres. Ja, og ja, kroppen bliver også bare generelt bare meget bedre til at udnytte ilt. Men den aeroproces, det der sker, er, at ved hjælp af glukose eller fedtsyre, så omdannes det her glukose og ilt, det omdannes til ATP, som vi så kan bruge til de her muskelsammentrækninger. Ved glukose dannes 32 ATP, og ved fedtsyre dannes 100 ATP. Så der dannes faktisk mere ATP ved fedt, når man forbrænder fedt. Men det gør man så ved meget lav intensitet, fordi det er et meget iltkrævende proces, som kræver meget ilt. Og når vi laver det her højintens arbejde, så er der simpelthen ikke nok ilt til at nedbryde det her fedtsyre, så derfor nedbryder vi glukose, som er meget lettere, og det går også meget hurtigere. Så ved højintens, eller lidt højintens, man brænder altid lidt af begge, men ved højintens så brænder man hovedsageligt glukose, og meget lavintenst brænder man triglycerid. Yes. Og i forhold til casen, så har han jo arbejdet meget aerob og målrettet. Han arbejder målrettet med aerob træning og for at forbedre hans udholdenhed i langrendstenen. Og det betyder så, at hans krop er blevet bedre til at transportere ilt fra lungerne til blodet og så videre til musklerne. Og han har dannet flere mitokondrier, og musklerne er bedre til kan danne ATP, som er kroppens energi ved hjælp af den her ilt. Og det gør også, at han kan holde et højt tempo i længere tid under konkurrencen. Her til sidst i casen, så er der noget med, at han ikke kan arbejde så eksplosivt. Og eksplosivt arbejde, det kræver jo hurtig energiproduktion og stor kraftudvikling i kort tid. Og så her bruger kroppen så de her anaerob energisystemer, som betyder uden ilt, så kroppen ikke har brug for ilt. Og hvis vi kigger til det bruger den også glukose til. Den anaerob proces bruger fast twitch white muscle fibers, mens den aerob proces bruger de her slow twitch muscle fibers. Så hvis man arbejder mere anaerob, så danner man de her fast twitch muscle fibers. I casen har Tommy G nok formentlig flere af de her slow twitch fast muscle fibers, de her fast twitch. Men ja, i slutningen af denne case, så forsøger Tommy G at øge tempoet i slutspurten. Men han kan ikke arbejde så eksplosivt som forventet, og så falder han lidt bagud. Og det kan skyldes, at Tommy G ikke havde de her fast twitch white muscle fiber. Han har ikke det her eksplosivitet, fordi han ikke rigtig har trænet så meget, fordi han hovedsageligt har trænet på det aerobe. Så hans anaerobe energisystem ikke er stærkt nok. Selvom han er sådan en rigtig fit, så falder han stadig bagud. Så til sidst OL
som kulturel og samfundsmæssig begivenhed. OL er ikke kun en sportsbegivenhed, det er også en rigtig stor kulturel og politisk samfundsmæssig begivenhed, hvor ved åbningsceremonien, så kan de for eksempel landene for eksempel vise deres blød magt, altså deres, hvor de kan vise, altså hvad landet kan, og hvad der repræsenterer landet, og styrke landets internationale image. Ja. Så i casen, så vil Tommy G deltager vi i åbningsceremonien, hvor det her værtsand præsenterer sig selv som gennem de her symboler, kultur og historie, og så reflekterer han så om, at OL ikke kun handler om sport, men også hvordan landet fremstiller sig. Så det er jo mere end bare en konkurrence, og i forhold til det her, så kan vi jo se, at her er det Italien i OL i 2024, så her viser de deres kulturelle sådan historie via de her åbningsceremoni. Og så til sidst, så nævnes der også, hvordan de alle havde meget respekt for hinanden, og det handler jo om, at OL bygger på værdier som respekt, venskab og excellence, og man skal bare have respekt for modstanderen, og og selvom Tommy G, han er den her intens rivalisering med de her konkurrenter, så viser de stadig stor respekt for hinanden, og det er jo igen de her olympiske værdier, hvor OL ikke kun handler om medaljer, men også fair play, respekt og fællesskab på tværs af landet. Så samlet vurdering. Ja, Tommy G er en rigtig fed person, og han har en rigtig høj VO2 max, og han taber slutspurten, fordi han ikke kan arbejde anaerob nok. Og så er OL også et meget stor begivenhed. Yes.